jeg ikke må røre ved. Havde aldrig set røre af jeg ikke må røre ved. Jeg ikke havde aldrig set. Havde aldrig set. Jeg ikke må røre ved. Havde aldrig set. Jeg ikke må røre ved. Jeg ikke havde aldrig set. Jeg ikke havde røre ved. Jeg ikke havde aldrig set. Havde aldrig set. 5 børn på række og en far med en kølle. Flere græderi og en pøl af pis. Vi stikker skiftevis en hånd frem for forudsigelighedens skyld. Den der lyd, når slagene rammer søster, der hopper så hurtigt fra den ene fod til den anden. Pisset af et vandfald ned ad hendes ben. Først den ene hånd frem, så den anden. Går der for lang tid, rammer slagene vilkårligt. Et slag, et skrig, et tal, 30 eller 40 til tider 50. Og et sidste slag i røven på vej ud af døren. Han tager bror i skuldrene, retter ham op, fortsætter med at slå og tælle. Jeg kigger ned og venter på, det bliver min tur. Mor smadrer tallerkener i omgang. Lever en dag af sit liv, så træffer man også en masse beslutninger om, hvad man vil og hvad man ikke vil. Hvis min far han gør noget forkert, hvorfor må jeg så ikke sige til min far, far du gør noget forkert? Det er fordi, at der er rigtig mange muslimer, som er vokset op med, at i et patriarkalsk omdømme, hvor det er faren, der bestemmer alt, og der er ikke nogen, der tør sige deres far imod. KitKat, han blev en anden i moskeen. Gudfrygtig og kærlig, jeg sad mellem hans ben, lænede mig op af hans overkrop. Det var der, mens imamen prædikede, at han måske kyssede mig. Rovpels i fjeset i en dyrbils bakspejl. Allerede inden du nåede Sandholmlejren, var din mor et fotografi på væggen og en kiste pakket med slakker og flyveaske. Vi sulter måneden ud og køber et får i Bazar Vest. Jeg går ikke i skole, eller jeg er indskrevet, men jeg dukker ikke så meget op. Og jeg skriver heller ikke så mange digte lige for det går sgu ned ad bakke, mand. Der sidder sådan nogle rigtig kiksede nogen på trappen og tager selfies, når jeg går ned. Det er ikke god stil. Jeg fik en selfie, sagde han. Han tager bror i skuldrene, retter ham op, fortsætter med at slå og tælle. Jeg kigger ned og venter på, det bliver min tur. Mor smadrer tallerkener i opgangen, samtidig med at Al Jazeera TV transmitterer hyperaktive bulldozer og fortørnede kropsdele, Gazastriben i solskin. Jeg ikke må røre ved. Havde aldrig set. Jeg ikke må røre ved.